Jo, jeg synes bare, det er svært at forklare, hvad det at være transkønnet, hvad det betyder, eller hvad det handler om. Men det betyder vel egentlig bare, at du er født som, for eksempel født som pige, men du vil gerne være en mand, for du ser dig mere som en mand. Og du vil gerne have, at alle andre ser dig også som en mand. Men så er du ligesom nødt til at gå igennem operationer og hormonbehandling, ligesom for at blive til en mand. Fordi selvom jeg føler mig som en mand, så er det ikke det, alle andre ser. Og når jeg kigger mig i spejlet, så ser jeg jo heller ikke det, jeg føler eller tænker. Så man er ligesom nødt til at gå igennem noget, for at blive til noget. Sundhedsstyrelsen ændrede i 2014 reglerne for behandling af transkønnede. Det betød, at Sexologisk Klinik fik monopol på behandlingen. Sexologisk Klinik er en del af Region Hovedstadens psykiatri. Ifølge LGBT er der bred enighed i transmiljøet om, at det er forkert at behandle transkønnede i psykiatrien. Sundhedsstyrelsen ændrede de her regler, fordi de vurderede, som de kalder det, at udredningen skal foretages af et multidisciplinært team. Så kan du godt måske følge, at de tænker, at der skal være nogle forskellige specialer for jeres sikkerheds skyld også? Ja, selvfølgelig kan jeg godt sætte mig ind i det, og jeg kan godt se, at det er den mest sikreste vej at gå, for ligesom at vurdere, at om de her, eller om vi er helt sikre oven i hovedet, om vi er 100% overbevist om, at det er det, vi vil. Men jeg synes egentlig også bare, at stedet så det spilder tid, fordi jeg synes ikke, at vi fejler noget. Altså, vi har bare brug for hormoner, ligesom for at blive os selv. På Sexologisk Klinik skal man som transkønnet udredes. Ved en udredning bliver man testet for psykiske sygdomme, og det møder kritik fra transmiljøet. Og mange transkønnede tyr til selvmedicinering på grund af udredningen, men også fordi monopolet samtidig har betydet lange ventetider. I og med, at man lige pludselig har sagt, at nu skal alle transkønnede igennem det her forløb, så er ventetiden eksploderet. Rigtig mange vil ikke finde sig i at skulle igennem udredninger og psykologiske test for at få en simpel behandling. Og så vælger de selvmedicinering i stedet. Der er en undersøgelse fra Statens Institut for Folkesundhed, som blev gennemført sidste år, siger op mod hver 5. selvmedicinerer i dag. Og det er mit indtryk, at det tal er stigende. De har jo ikke nogen psykiatrisk sygdom, så hvorfor skulle de så på et psykiatrisk hospital? Altså, det giver ikke mening. Jeg har ikke lyst til at tage Sexologisk Klinik overhovedet, fordi at jeg har stadigvæk den vurdering af, at de behandler en, fordi du er syg i hovedet, og jeg føler mig ikke syg i hovedet, så jeg vil ikke den vej igennem. En del af kritikken mod monopolet og mod Sexologisk Klinik er, at mange af de transkønnede, der har været i udredning i klinikken, føler sig diskrimineret af personalet. Det er jo blandt andet det her med, at man skal svare på dybt grænseoverskridende og meget private spørgsmål om alt fra onanivaner til noget, der relaterer sig til ting, man har gjort som, eller ikke gjort som barn. For eksempel om man har pint dyr, da man var teenager, og man har modtaget betaling for seksuel kontakt og den slags ting. Så det er nogle spørgsmål, som de fleste mennesker nok vil synes var dybt grænseoverskridende, og som de færreste kan se meningen med i forhold til, om man skal tilbydes en behandling eller ej. De spurgte mig om, hvordan det føles for mig at få orgasme, og om jeg tænker på min far, når jeg onanerer. Jeg blev spurgt om alt muligt til mit sexliv, samt om jeg nød og kunne opnå orgasme. De spurgte også, om jeg var blevet misbrugt som barn, eller var blevet slået i hovedet. Det virker som om psykologen er der for at tale mig fra det, frem for at hjælpe mig og behandle mig. Maja er 38 år. Hun har været transkønnet siden sidste år, og er netop startet i behandling hos Sexologisk Klinik. Hun kan godt se meningen med at lave et udredningsforløb, og hun frygter ikke spørgsmålene fra Sexologisk Klinik. Der er en masse, der stejler over den del, fordi de har en idé om, at det er noget af det, der virkelig er barrierer for deres proces. Altså, der er nogen, der føler, at det netop er gået over. Altså, de ser ned på ens intelligens og sådan noget der, men altså, det er en fælles formulering, der er lavet til at dække så mange tilfælde. Så altså, det er ikke noget, jeg tager personligt i hvert fald. På trods af kritikken fra LGBT og Amnesty International, mener flere eksperter, at der er god grund til at beholde det udredende psykiatriske forløb på Sexologisk Klinik, samt at klinikken fortsat bør have monopol. Altså jeg kan sagtens se ideen med, at det skal være placeret et sted, så man ikke kommer til at springe nogle led over, og der ikke er nogen, som måske får hormoner på forkert grundlag. Men jeg kan også samtidig se det fra transpersonernes side, at det er enormt frustrerende, at der kun er et sted at henvende sig. Der var for eksempel en klassisk person, som gerne ville have skiftet køn, og han var virkelig en skizofren, og der kan man altså faktisk se hos folk, der er skizofren, eller folk, der er grænspsykose, at de ønsker operation og så videre. Derfor er en screening, den er nok meget klog
inden man foretager, store indgreb og ændrer kønsorganer. Ifølge en spørgeundersøgelse blandt 46 transkønnede siger 54% af de adspurgte, at de er gået udenom seksologisk klinik i forbindelse med behandling. Heraf svarer 69%, at det skyldes de lange ventetider i klinikken, hvor 48% siger, at de ikke bryder sig om, at en del af udredningsforløbet er psykiatrisk. Hele 89% af alle de adspurgte svarer, at de generelt er utilfredse med den behandling, transkønnede tilbydes i Danmark.